Hej. Strimler kan bruges til andet end quilling. Noget vi begge to er vilde med, Hanne. Hvad er det? Flette. Det er flette, ja. Det kan jeg altså huske, at vi virkelig har haft det hyggeligt med. Og nu står du med noget der, som vi ved, kunderne også er vilde med. Du skal helt op. Helt lille. Ja. Og så til den helt store. Ja, det er jo ikke et design. Det var noget, vi lavede for at vise, hvordan stjernen så ud i forskellige bredder. Ja. Men der er rigtig mange, der gerne har ville købe til den. Hvor er strimlerne til den, spørger de så. Men det er egentlig bare for, at man kan se den der op. Det er en helt særlig stjerne. Ud af den her pakning kan man få en sådan stjerne. Fordi der er 8 strimler i, men man er nødt til at sætte den sammen. Det har vi en særlig video med. Der lavede du en, tror jeg, sidste år, eller forrige år, eller sådan noget. Hvor man forlænger strimlerne. Ja. Og hvad med den næste? Skal man også forlænge der? Det er kun hvis... Det skal man vist med. Det er hvis man køber den her, og der det ikke er dobbelt. 35 mm. Ja, der skal man også forlænge. Ja. Og så kommer 25. Der har vi stadigvæk nogen tilbage, der er dobbelt. Ja. De er lige til at gå i gang med. Okay. Og så kommer 15 mm. Det er en flot størrelse til juletræet. Ja. Så kommer 10 mm. Og 5 mm. Så har vi ikke lavet mindre. Der er jo ingen grænser for, hvor mange farver man kan lave stjernerne i, vel, Hanne? Nej. Men hvad vil du synes kunne være noget rigtig fint i år at lave? Man kunne jo for eksempel være lidt fræk og så lave noget i noget lyserødt sammen med noget guld. Den her farve, den hedder Cipria. Den er rigtig flot, også sammen med kobber. Det tror jeg er rigtig trendy, er den ikke det? Jo, den kan passe fint til jul også. Men det er jo ikke det eneste, vi har flettet. Nej. Jeg kan huske, Hanne, at du var helt vild med de her. Ja. Det er jo nogen, vi selv har fundet på. Spiraler. Og de drejer nok så frækt rundtog i alle tiders i uroer. Hvordan fik du den til at snurre sådan? Nå, men de er så fine. Og hvad er det så med dem, Hanne? Man kan også lave sådan nogle stjerner ved lige at bukke dem rundt her. Så får man spiralkugler eller sådan noget. Kugler. De er sjove. Ja. Og så har vi jo også lavet de her kugler. Ja, det er den her. Det er jo en klassisk. Det er jo faktisk nogen, jeg lærte ved at se noget indisk på YouTube. Jeg synes, de er mega flot. Nu vi har lavet dem til julekugler. De er også smukke i hvide. Alle mulige farver. Igen. Det er længe siden, vi har taget det op, men vi synes, det er jo bare en klassiker at sidde og flette strimler. Men så er der jo også det med at lave kurve. En teknik, hvor man fletter på kam. Ja. Og sidste år, der lavede du de her små søde julekurve med bamser og... Altså, jeg bliver i så godt julehumør, når jeg ser den. Kan I have en god flettejul, til vi ses næste gang?